Velkommen til endnu en video her i mit lille fiskerhjørne. Jeg er blevet spurgt utallige gange, hvad er det for nogle stænger, jeg fisker med, når jeg er ved kysten, ved putten, eller hvor det er, jeg nu fisker i de her videoer, som I ser med på. Så i dag skal vi kigge lidt på alle de her fiskestænger, som jeg fisker med, hvorfor jeg gør det, og hvad mine anbefalinger er til netop de her stænger. Til at starte med, så er det lige vigtigt at huske, at vi alle starter et eller andet sted på vores fiskerejse. Vi behøver ikke have det nyeste og mest moderne grej til at komme i gang med fiskeriet. For 12-15 år siden, der kom min far med den her fiskestang. Det er en stang, som er højst sandsynligt købt i Harald Nyborg. Der er et plastikhjul, monoline på, og den her fiskestang har jeg fanget utallige fisk ved put and take søerne. Det er ikke kvaliteten, der afgør, om man kan fange fisk eller ej. Det er simpelthen kunsten i at smide krogen i vandet, der gør det. Nu vil jeg vise min transformation fra den her fiskestang, og så til den fiskestang, jeg fisker i dag. Også lige snakke om, hvorfor er det, jeg har skiftet undervejs. Efter at have fisket i rigtig mange år med den gamle fiskestang, så kom lysten igen til at komme i gang med fiskeri. Det var lige efter coronatiden, og nu var det tid til at komme ud og mærke vandet igen. Jeg har også besluttet mig for, at jeg vil fiske ved kysten. Så jeg snakkede med en kammerat, som kunne fortælle mig, at hvis jeg nu købte en all-round stang, jamen så kunne jeg både tage den med til putten, jeg kan tage med til kysten, og ikke nok mere, jeg kan også tage den med til åen. Så igennem hans guidance, der købte jeg den her 4-dels Diver Ninja fiskestang, som jeg har været utrolig glad for. Et, den fylder ikke særlig meget, hverken når man skal have den med i bilen eller opbevare den herhjemme. Og i forhold til prisen, så fik jeg også rigtig meget ud af det. Jeg købte den her fiskestang sammen med mit 3000 pendhjul. Så det her det var mit første kombo, da jeg startede ved kysten. Og allerede her kunne man sige, at den her fiskestang kunne sagtens være en, jeg kunne fiske med den dag i dag. Den fejler absolut ikke noget. Men som I nok har kunne bemærke i mine videoer, jamen, så er det den her fiskestang, som er min main stang, når jeg tager ud til kysten. Og det er en Vestin W6 fiskestang. Vi er oppe i pris, men ikke være helt deroppe, hvor det gør ondt, eller hvor det hele ringer og bimler. Det eneste grund til, at jeg startede ud med at købe den her Vestin fiskestang, det var fordi, jeg kunne få den super billigt gennem Facebook-markedet. Jeg fik den til under halv pris, da jeg købte den. Og det var min første indgang til de her mid-range i prisklassen fiskestænger. Vestin har også lavet en W3, som er deres intro, eller budgetvenlig. Og så er det en W4, som er sådan en mellemting, hvor man lige skal prøve at og få noget lidt mere kvalitet på stangen. Hvor den her, hedder det W6, er så deres laveste af topkvalitetsstænger, som de har. Jeg forelsker mig med det samme i det her store korkhåndtag, som ligner en økseskaft. Og der er super godt greb omkring det. Stangen er rigtig let. Masser af fleksibilitet, masser af føling, når fisken bider på. Jeg kan på nuværende tidspunkt i hvert fald ikke se nogen grund til, at jeg kommer til at skifte fra den her stang de næste mange, mange år. Hvis det bliver en udskiftning, så bliver det til en nyere W6, fordi at den her på en eller anden måde er gået i stykker eller ikke kan mere. Så når vi snakker om kyststang, jamen så er det den her Vestin W6 i 9 fod i kastevægt 7-30, at jeg bruger, når jeg er ude og fiske. Og nu her, hvor vi nærmer os vinter og de koldere måneder, jamen så begynder vi også at åbne op for det her UL-fiskeri. Jeg ved, at der er rigtig mange derude, der fisker med UL-grad hele året rundt. I min optik og den måde, som jeg kommer til at fiske med, det bliver helt klart i de koldere måneder, hvor jeg skal affiske noget lavere vand. Det er en religion i sig selv også, hvad er en UL-stang og hvad er minispin og alt det her. Det skal vi slet ikke diskutere om. Vi har alle sammen vores præferencer. Når jeg nu skal til at fiske i de lavere vand og bruge noget mindre agn, lad os sige det sådan her. Jamen så er det min Vestin W6 Street Stick, at jeg fisker med. Den er på 7 fod, og så har den en kastevægt fra 2 til 10 gram. Vi kan gøre den i min optik rimelig ideel for kystfiskeri om vinteren, når jeg skal bruge noget lettere agn. Og jeg har allerede været ude og fiske med den. I kan se en video, som kommer herop, hvor jeg har været forbi Vejle Fjord, og lige at kaste et par af de her mini-blink i vandet sammen med den her stang. Igen, den her har jeg også købt for Facebook-markedet til cirka halv pris, hvad den koster. Så det er også derfor, at jeg har en W6'er og ikke er gået ned til at købe en W3'er, for jeg fik den her til nogenlunde samme pris, som en ny W3'er koster. Selve stangen er super fleksibel, den er elegant, lavet af noget godt materiale, og alt det her salgsargument, det skal vi slet ikke ind på. Men hvis der er noget, jeg kunne tænke mig at lave om på, jamen så er det måske, at
det skulle måske have været en 8-fods. 7-fods er i hvert fald det minimum, som jeg vil gå med ved kysten. Så måske havde jeg foretrækket en 8-fods street stick, men nu var det en 7-fods, jeg endte med. Og når vi snakker om UL-fiskeri, jamen, så lad os da hoppe over i UL-verden, nemlig put and take. Flere og flere får øjnene åbnet op for UL-fiskeri til put and take, fordi at det er så meget sjovere at fange et fisk på en lille, fleksibel stang end en kosteskaft. Selvfølgelig har bombarderstænger og alt det andet også plads ved søen. I min optik så er det bare lidt sjovere at fiske med de her UL-stænger. Og til dette formål, jamen, der fisker jeg også med en Vestin W6 Street Stick. Denne her er en tand kortere, det vil sige, at den er på 6 fod, og så har den en kastevægt fra 2 til 7 gram. Det vil sige, at den har lidt mere over i den lave ende kastevægten her. Men den er stadigvæk super aktiv, og selvom det er fra 2 til 7 gram, så kan jeg sagtens fisk gummifiskeri med den her. Det er der ingen problem af. Så selve spidsen er ret blød på den her stang, så man kan sagtens lave de her små jinx med gummidyr uden problemer. Og ligesom de andre to Vestin stænger, som jeg har, så er denne her også købt på Facebook til under det halve i pris. Og det er faktisk også derfor, jeg går med det. Jeg startede det her UL-fiskeri ret sent. Det var faktisk lige inden sommerferien i år, at Bjarke fik mig overtalt til at prøve en af hans UL-stænger. Og det var den her lille Sigma-stang på 5 fod, som har en kastevægt fra 1 til 6 gram. Da jeg fangede min første regnbueørred på den her stang, jamen der troede jeg seriøst, at jeg havde fat i en 20-30 kilos regnbueørred. Og overdrivelsen fremmer selvfølgelig forståelsen. Men det jeg vil sige med det, det var super sjovt og spændende at tage den her fight med noget, der gav sig. Jamen, det var helt i håndledet, man kunne mærke den her fight. Og i bund og grund var det bare en lille regnbrød på et kilo eller sådan noget. Det var ikke en kæmpe stor fisk, da den først kom i nettet. Men det var fighten, der var sjov. Og det er også det, der er sjov ved UL-fiskeri. Det er ikke at fange den største fisk, men det er hele fighten, man får med alle de her fisk, man fanger i en put and take. Så man kan sagtens gå ned til en lokale fiskehandler og købe en relativt billig UL-stang til at starte med. Som du kan se, så bruger jeg forskellige stænger til forskellige fiskeriarter. Men behøver selvfølgelig ikke at gå ud og investere i en UL, som sagt jeg startede med. Man kan sagtens starte med at købe en billigere stang i en vægt op til 30 gram i kastevægt, og så komme afsted og få et rigtig, rigtig godt og sjovt fiskeri ud af det. Alle de her forskellige stænger, som jeg viste i dag, har også et forskelligt hjul, som hører til stangen, fordi hjulet skal passe stangen, og ikke nok med det, så skal linen passe hjulet. I næste video skal vi kigge på nogle af de her hjul, som jeg bruger til mine stænger. For der er ret stor forskel på, hvad det er, jeg går med, eller efter hvilken stang, jeg har. Og ikke nok med det, vi skal også kigge på, hvad det er for nogle line, jeg har påmonteret de her stænger. Fordi at det har også en stor betydning, om det er til kysten eller til put and take. Og hvis du har spørgsmål undervejs i forhold til det, jeg har vist i dag, eller fiskeri generelt, jamen så skriv dem i kommentarfeltet forneden. Ikke fordi jeg kommer med svarene, eller jeg kan komme med alle svarene, men jeg ved at være rigtig mange efterhånden, som ser med på de her videoer jeg laver, og der kommer rigtig mange guldkorn løbende på alle de her videoer i kommentarfeltet. Så husk at stille spørgsmål i kommentarfeltet, og hvis du kender svaret, jamen så er du også mere end velkommen til at besvare de spørgsmål, som andre ser stiller. Om lidt, så vil YouTube placere et par bokse her med nogle videoer, som den tror, at du vil synes godt om i forhold til det, du ser i forvejen. Så hop lige derind, og så se, hvad jeg ellers har tilbydet her på kanalen. Til sidst vil jeg ønske dig knæk og bræk, og så ses vi i næste video.